Hej igen alle sammen. Jeg filmer det her lige efter. Ja, hvor der har været meget problemer her for det sidste med tid. Men altså, jeg filmer det her lige efter, at jeg har filmet det der 3. december. Så det her det er stadig den 3. Det er fordi, jeg ikke kan nå det i morgen, fordi jeg skal det der i morgen. Og så skal jeg jo også så på onsdag, altså den 5. december, der tager vi så ud og køber noget. Og så ringer jeg så til min mormor her senere på aftenen. Og så kan det være, at vi får det der juletræ. Det her det er bare lidt hurtigt fakta, inden vi går i gang. Og så jeg er ved at uploade den nu, så den her den kommer måske først op i aften. Men december jo, der skal jo op til en hel masse. Og hvis I kan se på, hvis nu der I kan se, så er der lys ind i den. Og det er bare så hyggeligt. Altså, I kan ikke se, at det er tog, men altså, der er lys inde i, og det er hyggeligt. Og selvfølgelig også derovre. Og ved I hvad, det har bare sneet så forfærdeligt meget her i nat. Og det kommer nok også til at sne her natten til. Ja, hvis nu man kan se det, men det kan man ikke. Så sneer det faktisk allerede lige nu. Så vi kan lige tage ud for mig. Jeg kommer tilbage igen. Det sneer. Ja, det sneer. Og det er da bare dejligt. Og en snemand derhenne. Sne, så jeg kan se. Sne. Alle vegne. Sne, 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 sne. Så er det endelig blevet jul. Dejligt. Nu det er jul. På Brinkevej. Men når jeg har været i den gamle by, så kommer der gang til sådan nogle juleting med hjem. Så ja, glæder jeg. Det kan godt være, der kommer sådan en film, hvor der står. Nej, jeg tror faktisk, at jeg laver episode 4. december, en halv. Så kommer den anden halvdel i morgen. Fordi så kan jeg spørge mig om at tage kamera med. Så kan jeg filme noget fra den gamle by. Så farvel. Vi ses til den anden halvdel af 4. december. Farvel.